65. Der var engang for næsten 200 år siden, at Danmark oplevede en af sine helt store nationale katastrofer. Englænderne erobrede den danske flåde, de gav stødet til en omfattende nyplantning af egetræer mange steder i landet, for dengang byggede man skibe af egetræ. Og ingen havde dengang fantasi til at forestille sig andet, når egetræerne engang var blevet store nok. Men man passede på dem, de blev kaldt flådeege, og i 2004 fældede man nogle af dem i Grænge Skov på Lolland. Det var nogle ualmindeligt flotte egetræer med en diameter på over 1 meter, og takket være gode træforbindelser hørte PP Møbler i Allerød om dem. Her har man altid haft næse for godt træ, gerne dansk træ. Og da man nu stod med nogle 180-årige egekævler af høj og national kvalitet, opstod der en fin idé. Man ville bruge dem til at lave stole, men ikke nok med det. Man ville bruge netop disse træer til at lave en serie af den stolemodel, der er blevet en klassiker inden for dansk møbelarkitektur, Wehners model PP503, tegnet i 1949. Den har endda fået et navn, som ingen anden stol nogensinde kan få. Den hedder Stolen. Man har maskiner til alt i vore dage. Også til 180-årige tons tunge egekævler. I november 2004 var de ankommet til Ugerløse Savværk ved Holbæk, hvor den store båndsav var slæbet og smurt. Og tænk, hvis skibstømrerne på Holmen havde set den for 200 år siden. De bøvlede i dagevis med en planke, som båndsaven klarer på minutter i dag. 2, 3 eller 5 tommer tykke skal de være, for det har PP Møbler bestemt. Allerede nu kan man se, at træet ser lovende ud, der tilsyneladende ikke er skjulte fejl i stammerne. Nogle dage efter ankommer træet til Allerød, og plankerne saves i passende stykker. Det er nemlig vigtigt at få det friske, våde træ savet ud i så små emner som muligt, inden det skal tørres. Tørringsprocessen er en videnskab, som varer i måneder, både i et specielt uopvarmet lager, hvor træet pakkes ind i papir og sidenhen i en tørrestue. Men først kommer det friske egetræ altså ind i PP's værksted i Allerød, for nu skal de første streger slås. Nu findes skabelonerne med betegnelsen PP503 frem. Nu skal egeplankerne laves til ryg og armlæn, ben og savn, på den stol, som selveste John F. Kennedy sad i, da han i 1961 debatterede med Richard Nixon på amerikansk tv. Træet er stadig vådt, så det nemmeste at save i, det ved enhver, da det er oprændet. Og bemærk en vigtig detalje: de 2 arme laves af den samme planke i forlængelse af hinanden. Der sættes numre på, og de følger hinanden i resten af processen, så passer årene i træet jo allerbedst. Og så er det den lille båndsav, der håndteres med overlegen hånd. Man saver aldrig stregen væk, for eksempel. Man saver heller ikke et stykke uden for streg, man saver halv streg, som det kaldes. Og så en tur i tørrerummet med det hele. Her skal det stå ved 25-30 grader i et par måneder, før det er så tørt, at man kan fortsætte. Det er en gammel kunst at dreje i træ, spænde et stykke træ op, lade det snurre, og derefter gøre det rundt med et drejejern. Med håndkraft eller med en automatisk fræser. Ifølge fysikkens love bliver resultatet altid cirkelrundt. Men kopidrejeren kan mere. Det er en gammel opfindelse. PP Møblers eksemplar er fra 1984, og den overfører en given rund med en asymmetrisk form fra en håndlavet original til et stykke træ. Her er det et armlæn til PP503, der sætter i maskinen, som derefter bliver fodret løbende med 300 styk tørt egetræ fra Grænge Skov, og i løbet af 8-9 minutter sørger et antal fræser og båndsliber for, at armlægen får nøjagtigt den form,
som Lehner havde tænkt. Helt ned på millimeter. Det ligner et Storm P-arrangement, men er en bundsolid maskine uden elektronik, chips og blinkende lygter. Den er uundværlig. Men det er denne altså også. Den er et mirakel. Indkøbt i Tyskland i 2001, pris 2,4 millioner. CNC-fræseren, der ved hjælp af et avanceret computerprogram kan gøre nøjagtigt det ved et stykke træ, man programmerer den til, mere præcist end den dygtigste snedkersvend. Det fortælles, at da maskinen var installeret og begyndte at arbejde, stod svendene i timevis og kiggede på den, dybt betaget. Og her er den altså programmeret til at lave de helt specielle tappe, der skal forbinde ryg og arme på PP503. De kaldes fingersamlinger, og er noget af det stærkeste, der findes. Bemærk i øvrigt, at der ikke er mennesker inde i rummet, når CNC-fræseren kører. Det er strengt forbudt, for den arbejder lynhurtigt og finder på de mærkeligste ting. Men dette kan maskinen ikke, for nu skal der simpelthen bare limes. Ganske almindelig snedkerline. Det er ingen sag, når tapperne passer præcis. Bare lidt lim på med en lille slidt pensel, og derefter det meget vigtige at sætte emnerne i pres, hvilket naturligvis foregår i en dertil indrettet og meget hjemmelavet PP503 presseanordning. Efter en time er limen tør. Ryg og arme hænger ubrydeligt sammen til evig tid. Hvis man forsøger at brække det med vold, vil det ikke ske i samlingerne. Og det hele får lige en tur mere i CNC-fræseren, som i øvrigt betjenes af nogle af snedkeriets egne svende. De meldte sig frivilligt til en omfattende efteruddannelse i computerprogrammering, for her går klassisk møbelsnedkeri og moderne IT-kunden op i en højere enhed. Men bemærk så venligst dette. Efter den sidste tur i computerfræseren er emnet slet ikke færdig endnu. Nu kommer det, som ingen maskine i hele verden kan. Nu skal der pudses og pudses og atter pudses. Med alle mulige former for sandpapir. Nu skal den lille bugthøvel bruges og file. Og sandpapir igen. Nu gælder det hændernes fornemmelse for træ. Den havde Wegener jo også. Han var den sjældne kombination af den eminente håndværker og den dybt originale møbelkunstner. Han elskede at komme på værkstederne, og indtil for få år siden skete det stadig, at han kom på besøg sammen med sin datter. Nu er han blevet for gammel til det. I øvrigt er der ingen tvivl om, at netop denne stol blev et gennembrud for Wegener, og lige siden er blevet betragtet som hans hovedværk. Han tegnede utallige stole i sit liv, og mange af dem kom i produktion. Men stolen vedblev at være stolen. I øvrigt var det amerikanerne, der opfandt navnet, og de har altid været den største kunde til netop denne stol. Inden længe skal stolen samles. De 4 ben er lavet for længst, også de 4 sarve, der skal bære sædet. Det hele samles med ganske almindelige tappe og huller, for søm og skruer er utænkelige i en Wegener-stol. Men det er altid en god idé at være helt sikker på, at tappene passer før der limes. Og det er meget, meget nemmere at slibe og pudse sarv og ben en sidste gang, inden de samles. Så kommer man jo også ud i de hjørner, som ellers er umulige at gøre helt glatte. Og så den hvide snedkerlim igen. Kun et ganske tyndt lag. For tappe og huller er så præcise, at der kun er plads til det nødvendige. Smører man for meget på, skal det jo bare tørres væk bagefter. Samlingen giver sig selv 4 ben og 4 stykker sarv, som bare skal vende rigtigt.
men hvor man ikke behøver at tænke på, om tingene nu sidder i de helt rigtige vinkler, for det har man også en form til. Endnu en hjemmelavet presseformskabelon, eller hvad man nu skal kalde det, som installeres efter alle Wegeners regler, hver eneste gang man skal lave 1 eller 10, eller som denne sjældne gang, 150 styk af model PP503 kaldet stolen, som i øvrigt er lavet her i Allerød siden 1989. Man laver i gennemsnit et par hundrede om året. De fleste eksporteres. Og så til sidste fase af samlingen. Nu skal arme rykke på plads. Og det er jo ikke andet end 4 cylinderformede tappe, der skal bankes ind i 4 tilsvarende huller. Der er dog en vigtig detalje, som man ikke tænker på, før man ser den færdige stol. At tappene på benene naturligvis er enden af et træstykke. Her er træets årer og fiber skåret over, hvormed hullerne i armene er boret ind i et stykke træ, hvis årer og fiber går på tværs. En sådan samling vil altid arbejde en lille smule. Den vil ikke kunne gøres usynlig og umærkelig. Derfor sliber man en anelse af kanterne for at markere samlingen. Og derpå ind i den sidste presseform, efter en time af stælet til stolen, blev til en ubrydelig enhed. 11 stykker træ samlet i 14 tapninger. Herefter står der kun tilbage at pudse endnu en gang og endnu en gang. Snedkersvende af denne slags må ikke have hård hud i hænderne. Sådan. Endnu en stol af flåede eg fra Græneskov er ved at være færdig. Nu mangler vi kun det, man skal sidde på. Sædet. De fleste Wegener-stole har flettede sæder. Stolen har et sæde i formstøbt skum, der laves andetsteds, men som polstres i Allerød. Man bruger skind fra et tysk garveri, fra tyske køer, fordi man slet ikke laver den slags i Danmark. Og hvis man synes, at sådan en ko er meget stor, er det fordi skindet strækkes i forbindelse med gavlingen. Læderet er 2 mm tykt, og hvis Jeanne, som hun hedder, er omhyggelig, kan der blive 10 styk sæder af et stykke skind. Processen er enkel. Man tegner, man klipper og man limer. Og med en god fornemmelse for skind, strammes glatte skindet derefter ud, inden det klampes fast på undersiden med 75 klamper. Skindet er vegetabilsk garvet, som det hedder, og har ikke fået nogen form for overfladebehandling. Det er meget sart, skulle vi hilse at sige. Men det er mere end sandsynligt, at det igennem årene vil få den patina, som stolen
og dens brugere har fortjent. Her er den i hvert fald. En af de færdige stole af egetræet fra Grænge Skov. Stol nummer 88 ud af 150. Den kan holde et menneskeliv. Tillykke med den.